Hej Facebook. Jeg vil lige lave en video her, fordi at jeg synes, jeg har set en stigning den sidste tid i det, der hedder ghetto-pakker, og det, der hedder antimyndighedsekstremist, som jeg også har prøvet at advare om nogle år. Plus jeg ser en tendens til, at hvad skal man sige, politikere, der kommer og siger det rigtige, ligesom bliver hejlet lidt verden over. Jeg har påpeget det rigtig meget i USA med Trump og JFK og Elon Musk og alle de her, i min verden, falske profeter, der kommer frem og får noget taletid. Samtidig med, at de råber op om vacciner og pis og lort. Nu begynder de at trække land og gå den anden vej og bla bla bla. Information overload og doublethink, som jeg har fortalt om i mange år, det virker. Jeg så et program på DR2 den anden dag, om det første, det var et program, der hed Ghetto Danmark, tror jeg. Og så kom der noget, der hed Symbolik bagefter. Og mens jeg sad og så det her Ghetto Danmark, og tænkte, det er jeg sgu nødt til lige at se, fordi det er lige op my alley. Så går det op for mig, at man laver en form for programmering, som, hvad skal man sige, som jeg har fortalt om længe i fjernsynet. Først så fortæller man om de her mennesker, der bor i en ghetto, som er kommet til Danmark, som i min optik ikke er blevet integreret, som er blevet sejlet ind af NGO'er, som jeg også prøvede at sætte fokus på i 17, da jeg spurgte Helle Thorning, hvorfor hun var blevet anklaget for at sejle migranter ind i Europa. Dengang spurgte jeg vist bare om human trafficking. Men det gør jo, at hvis forskellige NGO'er bare kan sejle fremmede ind i landet, så de tal og statistikker, vi har at gå efter, de passer jo ikke. Og de kriminalregister, vi har over kriminelle indvandrere, de passer jo heller ikke. Så derfor kan der lige pludselig komme nogen, der kan lave en masse kriminalitet. Og som jeg forudsagde i 2017, da jeg begyndte at råbe op, at jeg mente, Paludan var en statsindsat agenda, som jeg synes også, jeg har bevist lige siden. Jeg lavede en demo mod ham i 18, og lavede en tale, der blev lagt ind i Nordjyske, som jeg også har delt de sidste par dage her, eller en af de sidste par dage. Hvor jeg fortæller, at det så jeg fra Sverige, og det var det, der gjorde, at jeg fik øjnene op for Paludan. Og der forudsagde jeg også, at vi ville se mere fra Sverige, at det ville blive meget grellere. Og nu har vi små børn, der kommer fra Sverige og slår folk ihjel her, fordi at de har fundet ud af, at de kan omgås retssystemet ved at få små børn til at gøre det. Og nogle af alle de her ting, synes jeg, har dannet et klart billede af, hvor vi er på vej hen. Og når jeg så har brugt 5 år på at advare om kontrolleret opposition, det man kalder KU, indsat opposition, eller nyttige idioter, som jeg lavede et opslag, jeg delte om i går, så er det ikke sagt, at hverken den, der står og interviewer, den, der står og snakker, eller bla bla, er dem, jeg snakker om. Jeg prøver bare at male et billede af, at det kan godt være, lad os sige sådan en som, okay, lad os tage sådan en som Lars Mathisen, i det her interview, jeg deler i går. Det er meget muligt, at Lars Mathisen har lyst til at komme med alle mulige rigtige løsninger og gøre alt muligt mærkeligt, fordi igennem tiden har der været masser af mennesker i politik, der gerne vil prøve at gøre noget. Problemet er, at det er topstyret. Og som de fleste af os, der sætter sig ind i tingene, og mange af dem, som jeg også har mødt igennem de sidste 5 år, som er vågne, starter med at sige, at du kan ikke ændre systemet indenfra. Altså politik, det kommer aldrig til at kunne lykkes indenfra. Man er nødt til at starte noget nyt, sætte nogle nye mennesker ind og bla bla bla. Det har vi alle sammen fundet ud af igennem tiden. Når jeg så ser de samme mennesker stå og starte det ene, det andet, det tredje parti efter det andet, eller stå og hejle politikere, der siger det rigtige, så bliver jeg sgu sådan lidt forvirret, fordi så er det, jeg tænker, jamen hey, er du så vågen, som du siger, har du en anden agenda med at vil køre videre på det her system, som i min optik bare gør, at hver 4. år kommer der nogle nye ind, og ligesom siger, nu vil vi gøre alt, hvad vi kan for at få det her til at virke. Jeg skal ikke sige mig klog eller smartere eller noget, for jeg har altid været imod politik og synes, det var åndssvagt, men i 2012-13 stykker, da vi kørte skifergas, der opstod alternativet også ud af det blå, og selvom at jeg godt vidste et eller andet sted, at politik ikke var rigtigt, så var der en gut, der hed Torsten Geil, som sneg sig helt ind under huden på mig, fordi han kom i mit private hjem, og jeg kom hos ham, og vi mødtes til, forskellige steder rundt omkring, eller jeg nåede faktisk aldrig at komme ud til ham, men vi mødtes forskellige steder og så videre, også vi skulle ud og fiske med hans børn og bla bla bla. Problemet var, at Torsten var rigtig god til at sige en masse ting, som han personligt stod for og gerne ville, men det var ikke det, partiet ville, og det gik alle de andre også rundt og fortalte om, og rigtig mange mennesker faldt for Alternativet dengang. Hver 4. år sker det samme. Hver 4. år kommer der
lad os sige, Mette Frederiksen var inde, så ryger Lars Løkke på. Der kommer nogle nye partier, der bilder folk ind, at nu kan vi gøre dit, og nu kan vi gøre dat. Og det, der i min optik er med det, det er, at de her partier, de har altid bare sørget for at skille de mennesker, der gerne vil gå ud og gøre en forskel af i alt for mange fraktioner. Undskyld. De her fraktioner, de ender jo så med at skille sammenholdet af, fordi som jeg plejer at sige, den eneste nøgle, jeg kan se, der virker, det er, at vi alle sammen står sammen og siger, jamen I er 1%, I har sat jer ned og bestemt over os med magt og penge, vi er 99%, hvem vil I tjene penge på, hvis vi siger nej til at gøre det, I gerne vil, som at købe jeres varer, eller holde jeres love og regler, eller bla bla bla. Folk har aldrig rigtig fundet ud af, at det er os, der har magten. Og jeg synes, det er fint, når jeg ser folk gå ud og lave demoer og gøre det ene og det andet. Det har mange af vi andre også prøvet i 30 år, det har vi så erfaret efterhånden, det virker sgu ikke. Uanset om der står 2 millioner i Chile, så kommer det ikke i fjernsynet på Danmarks Radio. Og hvis vi står 2 millioner i Danmark, så kommer det heller ikke på fjernsynet i Chile. Så det har sådan en sjov effekt. Men noget af det, jeg gerne ligesom vil slå på, det er, at det irriterer mig, at jeg ser den samme. Jeg var selv ufættelig høj i hatten, før jeg blev lukket ned i 2019, og det er der sikkert mange, der synes, jeg stadigvæk er, og det er okay. Jeg kan fortælle, at det har været meget værre, så i hvert fald. Og der var jeg også sådan en type, når jeg gik ud og gjorde noget, så der skreg jeg, skulle prøve kraftedeme, det ene og det andet, og det ser jeg også nu, men det skaber jo bare mere splittelse, fordi vi får ikke folk til at komme ud og gøre noget, og jeg tror ikke på det der med at gå på gaden. Jeg tror på, at vi alle sammen står sammen og siger fra over for en magtelite, fordi som jeg plejer at sige, det hjælper ikke noget, at hvis magteliten starter 2 bål, vi fiser ud og slukker et af dem, og så starter magteliten 2 bål mere, og så fiser vi ud og slukker et af dem, så kan vi godt regne ud på et eller andet tidspunkt, så går der ild i hele jorden. Vi er nødt til at slukke magteliten. Så kan vi slukke bålene bagefter og fikse alle de problemer, vi har. Så kan vi stå og diskutere, om vi er krænket over, om jorden er rund eller flad, eller om der er aliens, eller bla bla bla. Jeg har da aldrig i mit liv set så mange konspirationsteorier smidt i luften, som i 2020, da corona kommer frem til nu. Men samtidig har jeg så også advaret om den her antimyndighedsekstremisme, som staten ønsker at skabe, som Lars Krag Andersen lige er blevet dømt for at være, da han selv siger, at jeg er bare aktivist eller frihedskæmper, hvor artiklen så skriver, at PET kalder det antimyndighedsekstremist. I USA vil Hillary Clinton gerne have lov til at have folk, som informerer, og det hun kalder misinformation, det jeg så kalder sandhed, som staten ikke ønsker frem, de skal kunne fængsles. I England sidder der allerede 4.000 mennesker i fængsel, som jeg har fortalt om, og i mange andre lande, i Kina og så videre, er det meget normalt, at du bliver lukket fuldstændig ud fra samfundet, hvis du siger noget imod Guangdao-penge, ikke? Og så videre. Det, der irriterer mig lidt ved alt det her, det er, at folk ikke rigtig ser det her, fordi det sker hver 4. år. Det er ligesom sådan en guldfest, der kører rundt og siger, næh, en flot udsigt, så tager vi en runde i bowlen igen, næh, en flot udsigt. Og det har magteliten fundet ud af, så cirka hver 4. år skal der bare et valg til, så er der ikke nogen, der kan huske en skid, eller så stemmer de bare videre i den døde urne. Og ved du hvad, det er fint nok, jeg skal ikke sidde og sige, at jeg har ret, eller min sandhed er den rigtige. Men et eller andet sted, så synes jeg også, det er skræmmende, at vi oplever de samme ting, vi gør de samme ting, og der sker de samme ting. Et eller andet sted er vi nødt til at gå ud og gøre noget andet, hvis der skal ske noget andet. Er vi ikke enige om det? Vi har prøvet alt det andet. Det her program, jeg så, det fortalte om, det var Signe Molde, der var ude og interviewede en masse i Gellerupparken. Og det jeg lagde mærke til, det var, at hun altid var helt oppe i hovedet af folk og sige, hvad kan det godt passe, at du ikke gider at arbejde og bare vil have kontanthjælp eller pension eller sådan noget. Og jeg synes ikke, at interviewene var så vanvittigt objektive, eller hvad man skal sige, sådan ligesom de var meget hårdere og pressende på de her mennesker. Ikke fordi, at mange af de ting, hun spurgte om, ikke var rigtigt, men det er bare ikke journalistik, som jeg bryder mig om. Det minder meget om den her stram kursattitude, som jeg advarer lidt mod. Og den ser man flere og flere steder, sjovt nok. Det er ikke kun i vores miljø, det er overalt, vi ser det. Det sjove var så, at hun snakkede med en kvinde, der hed et eller andet sjov, jeg selvfølgelig ikke kan huske, men hun troede, hun var fremmedarbejder. Da hun kommer, står der en høj, hvidhåret kvinde, som hun også kaldte en eller anden trekking-tøs eller et eller andet, og du siger, jeg er helt chokeret over, at der ikke står en eller anden fremmedarbejder i burka eller et eller andet. Hvor hun siger, jamen hvorfor? Jeg repræsenterer jo lige nøjagtigt også Gellerupparken, og alle de her billeder, I maler med alle de her biler, der eksploderer, og bander, der slår ihjel. Vi har haft 3 eller 4 ting i alle de år, jeg har boet herude, siger hun. Det har været på nyhederne. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Vores største problem herude, siger hun, det er, at folk de smider deres affald forskellige steder, hvor det ikke skal ligge, og at mange af de unge kører alt for hurtigt. Men det er den problematik, vi kæmper med herude, siger hun. Så det er den verden og virkelighed, vi står i.
Og så er det, jeg tænker, det er jo sjovt, at man så ønsker at kondemnere en ghetto. En ghetto, som i min optik, man selv har skabt, når man har inviteret de her fremmede mennesker, uden at integrere dem, uden at give dem mulighed for at tjene til deres eget hus, bil, swimmingpool eller sommerhus i Spanien, fordi så er jeg sikker på, at de gerne vil se nogle danske værdier lidt mere fornuftigt an, end hvis de blev kaldt Ali Hassan og blev smidt ud i Voldsmose og sådan nogle forskellige steder. Altså jeg ved ikke, om jeg synes, symbolikken den er tyk. Så kan vi sige sådan noget som, jeg synes det er ærgerligt, at folk ikke kan se noget af det, jeg snakker om med symbolik faktisk, fordi at efter det her program, der kom der noget om symbolpolitik, og det startede op med jødestjernen, det gik videre over til sættet, som russerne brugte i invasionen af Ukraine, som havde været brugt helt tilbage til overtagelsen af Tatarja. Og så kom de over på Q fra QAnon, og så endte de så i antimyndighedsekstremisten. Og det sjove, som jeg håber folk de ser, det er, at i min optik, så er det her en kæmpe stor programmering af folk, som jeg siger, fjernsynet, eller tell a vision, fortæl en vision, en agenda, TV programs to program you. Så er det sgu da sjovt, at i en tid, hvor jeg advarer om, at vi skal have de fremmede, og antimyndighedsekstremisterne skal smide i fængsel for at misinformere, og det er også der næsten skaber klimakrisen og så videre, så er det sgu da sjovt, at jeg kan bevise alle de her ting, de sker. Alle mulige forskellige politikere, det ene og det andet bliver fængslet og anklaget, og det ene og det andet, og de eneste, der ikke bliver straffet, det er sådan nogen som Noman Sass, vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Han får 4 måneder for 8.000 billeder om pumpeduk, ikke? Men vi skal sætte vi skal sætte straffen op for voldtægtsforbrydere, voldsforbrydere og alt muligt andet. Men hvordan kan det så være, at det, der styrer verden, pædofili og satanisme, det skal der ikke røres ved? Nu har vi hørt om Epstein-sagerne, jeg ved ikke hvor længe, jeg tror det er 10-15 år siden, jeg delte den første liste, som er blevet noget mindre end det, vi ser nu. Og inden den kommer frem, jeg tror det er noget med 10%, de har lagt frem nu, selvom de skulle lægge det hele frem. Der har også været P. Diddy, der har været Ghislaine Maxwell, der har været Jimmy Savile tilbage i 70'erne. Altså der har været noget hele tiden, og vi får aldrig noget at vide. Det bliver aldrig nogensinde afsløret. De rigtige mennesker bliver aldrig nogensinde taget. Og derfor synes jeg, det er sjovt, at folk ikke kan se, at det, som jeg synes, vi er ved at bygge op til nu med det her ghetto og antimyndighedsekstremister og så videre, det er, at vi skal have startet noget borgerkrig, som jeg har advaret om, at NATO har trænet i Danmark i over 20 år for at slå folkeligt oprør ned, og som vi ser i resten af verden, og i England, der var ved at eksplodere i lørdags på grund af MitID og digitalisering, så sker der de ting, jeg fortæller. Men det er ligesom om folk kan ikke se det. Samtidig med, at vi ser i USA, at Trump og JFK Jr. stiller sig frem og siger alt det, som vi har råbt op om, at vaccinerne er farlige, og cannabis bør legaliseres, og alle de her forskellige ting og sager, så står alle folk og jubler og siger, ja, se nu, det fik vi det frem, det vi sagde, det er rigtigt. Problemet er, at Trump og JFK bliver hængt ud som antimyndighedsekstremister, når det her det er færdigt. Som jeg også har prøvet at advare om, Trump er en fucking katalysator for at hjælpe Europa, der har kørt sig selv i sænk, med lige at skubbe den det sidste stykke ud over kanten med alle hans afgifter, hans pisser, hans lort og hans krige imod alle de forskellige lande og støtten Putin og Kina og Indien og alt det her. Jeg kan ikke forstå, at folk ikke kan se, at det her ligesom leder frem til det samme. Jeg ved godt, jeg har brugt de her 40 år, jeg ikke må nævne på at sætte mig ind i det, men tingene er altså kun gået i en parallel, var jeg lige ved at sige, skruen af en adretning de sidste 50 år, og vi væggene er ved at have nået hinanden. Og når man så tænker på, at det her program om symbolik ligesom går ind og fortæller, at jødestjernen godt kunne være alle de her grimme ting, som vi sidder og fortæller, de 2 trekanter sat sammen, frimurerne og det ene og det andet, så fortæller den også, at alle de her slemme antimyndighedsekstremister, de hænger alle jøder ud. Og det jøde havde antisemitisme, og det må vi ikke, og så videre. Hvorfor er det, vi må have lov til at invitere, Israel til Eurovision? Hvor er det i Europa, de ligger i Israel? Hvorfor må Rusland ikke være med? Hvorfor skal Flügger straffes for at sælge maling til omkringliggende lande i Rusland, fordi de er blevet sanktioneret for at sælge til Rusland? Og der er så nogle af de lande, der sælger videre til Rusland. Hvorfor skal Flügger så sanktioneres for at sælge maling
farligt krigsvåben. Mens Mærsk må have lov til at sejle våben og ammunition ind til Israel, mens der er fuldstændig lukket embargo og afgifter og bla bla bla, det ene og det andet. Det er sjovt, vi aldrig må lov at sætte fingeren på, hvad det er. Jeg er hverken jødehader, p-hader eller noget som helst. Jeg er fucking schweizerberger selv og kommet til Danmark og blevet taget godt imod, da jeg var 3 år gammel af en dansk mor og så videre. Hele min danske familie bor i Danmark og har boet i Danmark altid og så videre. Jeg kan bare ikke forstå, at der skal være det her fremmedhad, at det ikke er så... Jeg prøvede i 17 at råbe op om det med Paludan. Jeg beviste med det, jeg sagde, at han var kun sat på gaden for at skabe had mellem muslimer og kristne, og det ville ende i en eller anden form for censur, som endte i Koranloven i 23. Jeg kan godt lægge artiklen ind igen fra min demo, hvilket er dårligt skrevet, fordi det lød som om, jeg havde inviteret 20 mennesker. Jeg havde en demo på næsten 400 mennesker, og SF og Enhedslisten havde samlet 60 og prøvet på at overtage min plads og alt muligt. Altså det er jo sædvanlige kaos, der plejer at være, men de ting, man får at vide, det er ikke det, man ser. Jeg vil gerne dele artiklen, fordi om ikke andet, så er der beskrevet en del af, hvad der skete deri, og min tale er i hvert fald skrevet ord for ord deri, så den kan I få lov at se, hvis jeg har lyst. Jeg mener jo, det er noget af det samme, der sker nu, og når jeg nogle gange har advaret specifikke personer om at bruge den her stram kursretorik, fordi de tidligere har været sammen med Paludan og de her personer i stram kurs, så synes jeg, det er ærgerligt, at man fører den her retorik og den her måde at gøre tingene på videre, fordi der er faktisk nogle af de mennesker, der er derude, der laver et pissegodt stort stykke arbejde. Virkelig gennemgående og laver en masse forskellige ting, som jeg desværre stadigvæk heller ikke tror virker, specielt ikke, hvis man kaster sig over fokusfjerner som Bovarer, mens de prøver på at lukke et landbrug. I min optik, så giver man gift til kører for at lave noget, der er så tydeligt, at os, der står og råber op, vi tænker, hvad sker der nu? Dem, der står og kigger på det, kan ikke finde ud af det, og tænker, nu begynder de sølvpapirshatte kraftedme igen, mand. De står sgu da ikke og putter gift i kørerne, hold nu op. Så kan vi alle sammen skændes lidt frem og tilbage over det, mens de stille og roligt får afskaffet det her landbrug, som jeg prøvede på at dele med den her video, jeg delte med Mette Frederiksen, hvor jeg spurgte hende om nogle spørgsmål. 4 spørgsmål om hun ville afskaffe vores landbrug, nej. Hvorfor hun havde købt maskiner, der kunne lave ost, smør og mælk ud af luft og kulstof til flere milliarder, som kunne afskaffe konen. Hvorfor de ødelagde landmandens marker gennem EU og gjorde dem til brakmarker, for så kunne sælge dem billigt til private, som så kunne så skov på dem, efter man havde fældet skoven, indhegnet skoven og nu ønskede at lave en ny skov. Samtidig med, at man fælder de træer, der skal lave ilt og graver den CO2 ned, de skal bruge til at blive store på. Og alt det har spurgt jeg Mette Frederiksen om for et år siden, og siden har alle artikler og fjernsynsprogrammer og pæs og lort bevist nøjagtigt de ting, jeg spurgte om, og Bill Gates har lige købt de samme maskiner til at lave det her med. Jeg kan ikke forstå, at det skal være så svært at se det store billede. Hvorfor filen er det, vi er så mange vågne? Jeg hader det ord, vågne, sovende, for alt det der, men jeg bruger dem ligesom alle andre, fordi det er det, vi gør, og det er det, vi kender. Hvorfor er det, at de ikke kan se, at de bliver kastet ud i den ene fokusfjerner efter den anden? Det skulle da skide hammerne øver irriterende. For at vende tilbage til det der med arbejdsindsatsen, så har jeg ikke noget mod at rose, når folk gør noget ordentligt. Nu skal det siges, at Kent Nielsen og jeg har ikke altid været enige om, hvordan man gør tingene, og det har vi bestemt heller ikke endnu. Men han lavede et skidegodt interview med Lars Boje, som jeg også deler i. Det vil sige, det er hele 3 ting, jeg skal huske. Hvor han ligesom sådan, det kan være, jeg skulle tage 4, fordi så har jeg også mit opslag. Det der fastgjorte opslag, der ligger øverst på Facebook, du aldrig ser, hvor jeg har samlet alle de ting, jeg prøver på at lave og give en samlet mening af, hvad det hele går ud på. Det skulle jeg lægge ind også. Men nej, det jeg vil sige med det er, at jeg har ikke noget mod at rose de her mennesker, når de laver noget godt, fordi når man laver noget og gør noget, det er fuld respekt fra min side. Det er så bare ærgerligt, hvis man ender med at gå ud og sælge ideen som det her antimyndighedsekstremist, som noget, man kan gå ind og slå på. Og der tænker jeg lidt desværre, at ligesom jeg sagde før med Trump og JFK i USA, så er jeg bange for, at Lars Boje, hvis han nu er ægte, jeg kan ikke helt forstå det, for han har lavet nogle håndtegn og nogle ting, og så har været inde og støtte op om den her vacciner og så videre. Jeg siger ikke, de her håndtegn er noget, der gør, at han er noget eller noget som helst, men der er i hvert fald, jeg synes, jeg har set nogle faresignaler, der viser, at det virker ikke helt så ægte, som det ser ud. Om jeg har ret i det eller ej, det skal være uvist. Det må tiden vise, og Lars' handlinger vise, og det må jeres egen afgørelse selv bestemme. Jeg skal ikke ind og støtte noget af det. Jeg synes, det er sjovt, når man ser Dan Johannesen og Flemming Blikker og Mads Palsvig og alle de her forskellige, som folk har råbt op om i tiden, stå og støtte det samme.
samtidig med, at de siger, at de er kristne, og de er vågne, og de er det ene og det andet. Jeg er ikke kristen, men jeg kan huske, der stod i Bibelen, at Jesus støttede ikke det her politik. Jeg kan huske det spirituelle, at man skal være fri, og man skal ikke lade sig binde af nogen. Hvad hjælper det så, at du gør dig fri af den ene, og sætter en anden ind i et system, der ikke virker, i håbet om, at så skal det hele nok blive godt? Så sagde det lige ind i mit hoved der. Jeg ved ikke, om jeg også sprang med sikring. Men nej, for lige at køre det her videre også med symbolikken. Vi starter med jødestjernen. Vi kører videre over til sættet, som jeg også har delt en del gange. World War Z med Brad Pitt og så videre, hvor alle bliver til hjernedøde zombier. Vi har stråler, vi har chemtrails, vi har ting i vandet. Folk er ved at blive helt hjernedøde, kan ikke finde ud af nogen ting. De skændes og misforstår alting. Verden er blevet en stor smeltekedel af had og afmagt. Det er bare et tilfælde, Mark. Lad nu være din skide sølvpapirshat. Jamen, det er rigtigt. Jeg ved det godt. Undskyld. Det er ligesom en fugle derude. De fortæller i Hjørring Kommune, at der er fugleinfluenza. Jeg fodrer en 200-400 fugle om dagen, mand. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at høre dem og se dem derude, men der ligger ikke nogen døde fugle på min terrasse. Det er fordi, de har det så godt over ved dig, Mark. Alle de fugle har det skidt. De flyver op på Svanelunden og Hjørring Kommune og falder døde om der for at vise deres afsky. Og jamen, så forstår jeg det godt. Fordi der burde jo ikke ligge en enkelt eller to døde fugle herude, hvis du har en 300-400 fuglefødder om dagen, hvis der er fugleinfluenza. Nogle gange så skal man tage og bruge hovedet, og ligesom filmen med Leonardo DiCaprio, hvor det her meteorer skal fise ned og ødelægge os alle sammen, der er ikke nogen, der tror på, indtil de fiser ned og smadrer hele jorden, der hedder Don't Look Up, så siger regeringen bare, jamen, der er ikke noget, der hedder chemtrails. Fuglene, de dør på grund af fugleinfluenza, og klimaet, det går i stykker, fordi køerne prutter. Og så tror folk på det, og ved du hvad, det skal jeg ikke lave om på. Jeg vil gerne prøve at informere, jeg vil gerne prøve at bede om en sober debat, og jeg vil gerne have, at vi uden nogen former for vold eller noget diskrimineringsvinde hinanden til, kan få en ganske almindelig stille og rolig debat og blive enige om, hey, vi finder en god løsning på det her, vi stopper det her psykopatsvin. Jeg tror ikke rigtig på det længere, og som jeg siger, jeg begynder at trække mig, når mit idé det er færdigt. Men jeg bliver stadigvæk ved med at lægge lidt ud. Jeg tror faktisk, min plan er at sige, at jeg gerne vil have det her MitID, eller gerne vil have det her alternativ til MitID, så jeg er fri for at få det her chippen i hovedet. Jeg vil gerne kæmpe lidt for mit landbrug, for jeg vil gerne have noget mad at spise, selvom jeg ikke kan redde min datters fremtid længere. Derudover så tror jeg bare, at jeg vil nyde livet og være glad og være sammen med dem, jeg holder af, fordi alt, hvad jeg har advaret om, det er get out of the matrix while you still can. Vi sidder online i et satanisk skabt medie, der gør, at vi skændes, fordi som jeg plejer at sige til folk, vi plejede at snakke godt sammen, så fik vi mobiltelefoner. Der snakkede vi også godt sammen, vi havde fri taletid. Lige pludselig lavede de fri taletid om til en kæmpe høj minutpris, og så kunne vi skrive sms'er til hinanden. Her begyndte det at gå galt. Her begyndte jeg allerede at sige fra, fordi mange af de kvinder, jeg var sammen med, eller fyre, jeg kunne blive lidt uenige om. Vi kunne blive sindssygt uvenner, når vi sad og skrev på sms. Ikke når vi var sammen og snakkede, men når vi skrev på sms, så kunne vi misforstå de mest åndssvage ting. Og jeg siger, ved du hvad, jeg gider ikke det her. Enten så ringer vi sammen, eller så ses vi. Og det har jeg egentlig prøvet at forklare lige siden, mens jeg har set den her opskalering fra 0059 til skibet, til Facebook, til Instagram, til Snapchat, til TikTok, som så er sådan noget, hvor folk går ud og slår hinanden ihjel og smadrer vinduer og sætter ild i hinandens huse, fordi man ikke er enige om ting. Jeg synes, jeg beviser alle de her ting sådan rimelig kraftigt. Den her stigning, den her påvirkning, den her programmering, den her udførsel, det man kalder problem, reaction, solution. Du skaber et problem, du får en reaktion, du kommer med en løsning. Det er lidt det samme som det, vi ser med politik og så videre her, synes jeg. For lige at køre videre, så kommer vi til sættet i Rusland. Vi går videre til Q'et i QAnon. Nu kommer Trump ind i billedet. Der er blevet stormet et senat den 6. januar, og Trump og alle mulige mærkelige mennesker blev sat i fængsel for at have startet noget, som blev så vildt, at 5 mennesker døde. Nu var det sådan, at nogle af os, der sad og så det, beviste, at det var politiet, der åbnede for afspærringerne. Politiet gjorde ikke noget, og der skete en masse ting og sager derinde, der virkede meget, meget underligt. Og det er ikke fordi, jeg siger, at man er ude på at fælde Trump, og Trump han skal sættes frem som bla bla bla. I min optik, der er Trump lige så meget KU som Putin, Elon, alle de andre, vi sidder og ser på de her skuespilfjernsyn hver dag.
Folk kan sige, hvad de vil, men jeg har aldrig oplevet, som da coronaen startede, da Mette Frederiksen stillede sig frem og sammen med resten af verdens ledere i fuldstændig synkronitet, stereo sagde, ja, vi kommer aldrig tilbage til normalen. Det her det er noget, vi aldrig har oplevet før. Wow, vi har haft influenza i al den tid, jeg har levet, og jeg tænker også, der er nogle hulemænd i tidernes morgen, der havde en snået næse eller et eller andet. Men fair nok, hvis du kan television fjerne synet på folk, eller bruge et tv-program ved at gentage løgnen længe nok, til den bliver til sandhed til at programmere dem. Vi kan se, det virker. Altså, det kan vi ikke komme udenom. Vi kommer videre fra Q, som så selvfølgelig binder sammen, at det var, de her QAnon, som ligesom støttede Trump, som startede det her. De mente jo, at QAnon var en eller anden, ligesom Anonymous kæmpe, du ved, bla bla bla, et eller andet, som var vildt styret, og sikkert fra Rusland, og alt det her, vi hører med droner, og hvad fanden ved jeg, det viser at være 2 småfede amerikanere, der sad og lavede noget pis i deres kælder med deres computer, som startede QAnon, og det var egentlig det, der startede det hele. Fis i nogen lygte, mand. Nå, vi kører videre. Til sidst ender det lidt mere i den her antimyndighedsekstremist, fordi det, der binder det hele sammen med jødestjernen, med sættet, med kuget, med antimyndighedsekstremisten, det er, at det er folk, der ikke er enige med staten, som stiller spørgsmål ved ting og beder om en sober debat, der er så farlige, at de kan gå ud og påvirke, at hele verden vælter. Det er dem, vi skal være bange for. Så det er de her forbandede ærgere og de her antimyndighedsekstremister, vi skal være så bange for, at vi er nødt til at smide dem ud af landet og sætte dem i fængsel, fordi Mette Frederiksen, der giver 90 milliarder, eller 80 eller 70, eller hvor meget det er efterhånden, til et korrupt land, som vi alle sammen har påpeget fra starten. Og oven i købet bliver ved med at tække penge til dem, efter vi har fået bevist, det er et korrupt land. Det er okay. Men ham, der sidder og siger, det er et korrupt land, at man brugte en videooptagelse fra et skydespil til at lave en falsk Ukraine-krig med en Apache-helikopter, der blev skudt ned, det er jeg nødt til at gå ud og dementere. Da vi startede coronaen, der blev vi solgt det på en masse kister, som var spredt ud over et torv. Det var sjovt nok fra en drukneulykke i Lampedusa i 2012, hvilket vi også har fået bevist, hvilket jeg også delte den anden dag med 2 faktatjek-erklæringer på. Det var fuldstændig rigtigt. At der var nazister i Ukraine. Ja, jeg blev bandet for det. TV2 fortalte det. Et eller andet sted, jødestjernen er en svastika. Ashkenazi-jøderne er dem, som jeg mener, der styrer verden. Jeg har ikke noget mod jøder eller nogen andre folkeslag. Jeg har noget mod folk, der stemmer sammen i grupper og prøver på at bestemme over os alle sammen. Ashkenazi-jøderne, jødestjernen, som kan ligne et nazitegn, soltegnet, der blev vendt om til et nazitegn og blev brugt til, at Hitler skulle prøve på at samle Europa under krig, som så ikke lykkedes, for at nazisterne, nazi, igen gik ud og skabte EU, FN, NATO osv., og det de ikke kunne tage med krig, det prøvede de at tage med demokrati nu. Nu har man flyttet nogle NATO-grænser og gjort noget, som man har været fremprovokeret den 3. verdenskrig med Rusland, så man kan få gennemført de ting og få samlet Europa under demokrati. Jeg siger ikke, at jeg har ret, men jeg synes, det er på tide, at folk de begynder at vågne op nu, fordi at sidde og kalde sig vågen og sidde og tro andre mennesker, fordi de ikke går på gaden og sidder bare og gør det, de kan, eller et eller andet, det synes jeg ikke er fair. Og det er ikke noget, jeg på nogen mulig måde vil støtte. Jeg stopper nu her, for jeg tror, vi har tabt den her langt. De har lavet de love og regler, der skal til for, at de kan implementere det, de vil. Epidemiloven blev ændret i 19. WHO har fået lov til at kalde undtagelsestilstand amerikanske soldater på dansk jord. PET-loven, chatloven, AI, alle de her forskellige ting, der er robotter og droner klar til at overtage jeres arbejder. De forskellige centre som Google, Facebook og Microsoft er klar til at åbne i Danmark, så samtidig med at du skal spare på din strøm, så kan de fyre million gange så meget strøm af på at køre AI, der så skal undersøge os danskere, mens Mette Frederiksen kan smide hendes sms'er væk, selvom de endda var fundet og bla bla bla. Jeg er færdig med at gentage mig selv. Jeg har gentaget mig selv i 30 år, og nu har jeg hørt folk gentage det, jeg har gentaget i 30 år. Og nu synes de, jeg er bagefter, fordi jeg ikke gør, og bla bla bla. Ved du hvad?
det her det er et stort skuespil, det er en stor cirkel, der kører i ring, og hvis ikke vi lærer at gøre noget anderledes, så vil historien heller ikke ændre sig. His story. Hans historie. Ham, der vinder krigen. Ikke hvad der skete. Hitler prøvede at fjerne jødernes bøger ved at brænde dem. Det kunne han ikke. I dag har de lavet Google. Så det vi vidste, vi kunne bevise for 10, 20 og 30 år siden, det hedder Error 404, page not found nu. His story. Den, der bestemmer, beskriver historien. Folk, de kunne søge på ting og få artikler og eksperter og bla bla bla. Nu om dagen, der står allerøverst, hvad AI fortæller dig, der er rigtigt. De har fortalt, at AI er fejlbehæftet. YouTube var gratis, Facebook var gratis. Nu skal du betale for det. Facebook vil også til at have penge. Tror du, AI er gratis? Kan du have en god dag derude. Pas godt på dig selv, og jeg håber, vi ses i den rigtige verden, fordi lige om ikke ret lang tid, så går jeg til nyhederne, når jeg får at vide, at jeg ikke kan komme ind med det her MitID og få det alternativ, som der står i loven, jeg må få. Så går jeg først til byrådet, så til Christiansborg, og når jeg kommer ind nogle af stederne, så går jeg til nyhederne. Og så fortæller jeg, at jeg synes, det er skræmmende, at jeg har måttet bruge min ytringsfrihed i nogle af 20 år på Facebook, for at AI nu kommer med en PET-lov, der gør, at de kan gå ind og sætte mig i fængsel for at sætte fokus på de ting, som alle burde kunne se. Samtidig med, at jeg skal have en chip i hovedet, fordi jeg ikke må have lov at få det alternativ. Er der nogen af jer, der stadigvæk er frie mennesker derude for helvede? Prøv nu at vågne op. Der er ikke nogen af os, der har sagt ja til alle de her ting til at hjælpe os af sikkerhedsmæssige årsager, eller hvorfor de er nødt til at slå vores landbrug ihjel og lave 3D-bøffer til jer, fordi så spiser vi ikke gift. Da jeg var barn, der spiste vi sgu ikke så meget gift. Vel? Det er økologi, I køber nu. Det er en skygge af det mad, jeg spiste, da jeg var barn. Der er ikke ret meget forskel på økologi af det, I køber. Jamen, der er bovar i mælken, Mark. De slår køerne ihjel. Ja, og de har også fundet ud af at finde en fokusfjerner, der gør, at nu står du og alle de andre sammen med Lars Bøje og prøver at få det ind på Christiansborg og bruger de næste 4 år til at kæmpe på det, og så kan jeg fortælle dig en ting, så lukker landbruget lige om lidt. Kan I have en god dag derude. Pas godt på hinanden, og husk, sammen er vi stærkere, men kun hvis vi gør det rigtigt. Ellers så kan vi sgu lige så godt sige, you know quite loves you, right? But Facebook, up your ass. See you later, du er.